som jeg gør privat, det skal ikke ud til alle mulige mennesker. Men er der nogle af dine venner, der altså, på den måde solgt historier om dig? Ja. What? Det lyder da fuldstændig sindssygt. Ja, og det skulle man, det er jo... Hvordan kan man så... Det kan sgu da ikke have været venner. Nej, det er jo så det, man kan diskutere, ikke? Folk kan blive grådige, når de ser, at de kan få 10.000 ved bare et opkald eller en mail, ikke? Eller en sms nu. Og selv for nylig stod jeg i en situation, hvor der blev skrevet nogle ting, som var virkelig, virkelig løgn. Og så ugen efter blev der skrevet noget igen, hvor det måske var mere eller mindre korrekt, hvor jeg havde sagt det til 5 veninder af min tætteste, ikke? Og lige pludselig så står man sådan lidt, hvordan kan det her ske, du ved, fordi jeg troede lige, jeg havde skåret alt af. Jeg troede lige, jeg havde skåret ind til benet. Hvordan finder man så ud af, hvem det er? Det finder man ikke ud af, fordi der er jo aldrig nogen, der vil sige sådan noget. Men så kan du ikke sige noget til nogen af de 5. Jamen, jeg har besluttet mig for at sådan vende og dreje hele situationen og så videre. Og de veninder, de vil altid være mine veninder. Jeg kan aldrig ikke have dem som veninder. Så jeg må vælge at sige, at det er en anden vej, det er sket. På en eller anden måde. Men vi har alle sammen virkelig efter den situation tog vi en meget alvorlig snak om, at det dur heller ikke, at der er nogen ting om mig, du siger til din kæreste, som du måske alligevel har slået op med om en måned, eller hvad ved jeg, fordi så snart det når ud i led 2, så kan folk bare ikke holde deres kæft. Fordi de er ligeglade. Ja, det er ikke dem, der har hjerte til mig.